det. Og så. Så det er mad, pære. Færdig, Mathis, færdig. Hvad er det? Der er en ko, ja. Moo. Hvad er det? Hvad er det? En ko, moo. Der. Ja. En kylling. Pip, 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 pip. Det er en gris. Der er grisen. Hvad er det? En bil. Bold. Han børster tænder. Hvem får børste tænder? Han børster tænder. Det er krokodillen, ja. Den er farlig. Tiger. Tiger. Den giraf. Der. Hvad? Hvad er det? Hvad er det? Er det kat? Kat? Der. Løve. Løve. Hvad er det? Tiger? Er det en giraf her? Den kylling, den er der. Rap. Ja. Han sover, ja.